Så er vi nået til sidste kapitel af Albert, og det hedder Ballonrejsen. Den store Rapollo stod i åbningen til sin vogn og ventede, da Tuber og Knalle kom luskende med sækken. Nå, brølede han. Det var I længe om. Fik I fat i knægten? Selvfølgelig, knækkede den lille blege Knalle. Ja, selvfølgelig fik vi fat i ham. Det var da meget nemt. Hihihi. Vi har ham her i sækken, ikke også, Tube? Jo, sagde Tube. Det har vi vel. Apollo lå larmende. I er et par listige fyre, råbte han. I fortjener en god belønning. Jehe, sagde Knalle. Det er lige, hvad vi gør. Men først vil vi lige se, der skærer ørerne af knægten. Albert stod et lille stykke derfra. Han stod bag træ, og han kunne høre alt, hvad der blev sagt. Hvis han lukker sækken op nu, tænkte han, dør jeg ganske sikkert af grin. Men Rapollo lukkede ikke sækken op. I stedet for sagde han, sæt I nu bare knægten fra jer her foran vognen, og kom så op til mig og hør min store plan. Den er så stor, ingen nogensinde har øbt mig af, og knægten løber ingen steder. Ho, ho. Næhæ, kvækkede Knalle. Det gør han ikke, og vi kunne godt tænke os at høre om din store plan, ikke også, Tube? Jo, sagde Tube, men jeg kan nu ikke lide det, Knalle. Til stil, sagde Knalle. Sæt sækken fra dig og fyld med op i vognen. Tube satte sækken fra sig og klatrede op i Apollos vogn, men han blev ved med at mumle. Jeg kan ikke lide det, men det kan jeg altså ikke, Knalle. Albert stod bag træet, og hvis Tube og Knalle havde set ham, ville de have set, at han stod og lå nok så frækt. Men Tube og Knalle så ingenting. De klatrede bare op i vognen til den store Apollo, som lukkede udgangen, så ingen kunne høre, hvad de talte om. Den plan kunne jeg også godt tænke mig at høre, sagde Albert til sig selv. Og så pilede han over græsset og krøb ind under Apollos grønne vogn. Han kunne tydeligt høre, hvad der blev sagt i vognen. Hør nu her, sagde Apollo. Jeg vil slet ikke skære ørerne af den dumme dreng, for det har jeg slet ikke tid til. Hvad? Råbte Knalle. Hvad den af? Vil du ikke skære ørerne af mig alligevel? Nej, sagde Apollo. Jeg har en meget bedre idé. Hvis jeg skærer ørerne af ham, slader ham bare. Nej, jeg vil hælde ham ud i luften i stedet for. Hvad for noget? Råbte Tube og Knalle i munden på hinanden. Vil du hælde ham ud i luften? Hvordan vil du dog bære dig med det? Ho, ho, lå Apollo, og Albert kunne mærke, hvordan vognen rystede. Jeg vil hælde ham ud i luften, når jeg er højt oppe mellem skyerne, så kan han aldrig sladre mere. He. Hvad for noget? Sagde Tube og Knalle. Det forstår vi ikke et kuk af. Hvordan vil du bære mad med at komme op mellem skyerne? Ho, ho, brølede Apollo. Har I ikke set den store ballon? Jo, sagde Tube. Den, der er lige så stor som et hus, og som skal flyve klokken 4. Ja, sagde Knalle. Den skal flyve med en meget berømt opdagelsesrejsende, der hedder Leopold Leopoldus. Nej, brølede Apollo. Den skal flyve med en meget berømt lommetyv, der hedder den store Apollo. I, sagde Knalle. Nø, sagde Tube. På med vanden, skreg papegøjen. Jeg er kommet til den her marked for at stjæle en meget stor diamant, sagde Apollo. Og når jeg har stjålet den store diamant, stjæler jeg den store ballon og flyver langt bort. Og jeg tager sækken med den lille dreng med mig, og når jeg er kommet op til skyerne, hælder jeg ham bare ud i luften. Så kan han aldrig mere blande sig i, hvad den store Apollo går og laver. Apollo lå igen. Jamen, hvad med den opdagelsesrejsende? Kvækkede Knalle. Ja, hvad med Leopold Leopoldus? Spurgte Tube. Ho, ho, sagde Apollo. Det har jeg tænkt på. Ham låser I to inde. Låser vi ham inde? Spurgte Knalle. Det gør I, sagde Apollo, og når jeg har gjort det, kommer jeg tilbage til mig og får en masse penge.
Ja, hvis vi får penge for det, sagde Knale, så gør vi det gerne, ikke, Tube? Jo, sagde Tube, det gør vi vel. Så skynd jer, sagde Apollo, for ballonen skal snart flyve. Ja, vi skynder os, kvækkede Knale. Kom, Tube, og når vi kommer tilbage, får vi en masse penge, og så stikker vi af. Knale og Tube hoppede ned fra vognen og luskede afsted for at låse Leopoldusinen. Ho, ho, brølede Apollo. Nej, hvor er de to fyre dog dumme. Når de kommer her tilbage, er jeg allerede på vej op i luften med ballonen og den store diamant. Og diamanten har jeg i lommen, for jeg stjal den, mens manden, der ejer den, lå og sov middagssøvn. Og nu, sagde Apollo og sparkede til sækken. Nu tager jeg dig på nakken, lille dreng, og går hen til ballonen. Han greb sækken med fisken og kastede den op på ryggen. Puh, råbte han. Du lugter jo værre end nogensinde. Du lugter som en helt fiskebutik. Bare jeg da aldrig havde mødt dig, din lille skarn. Men nu er jeg heldigvis snart fri for dig. Apollo grøntede vildt tilfreds og skyndte sig afsted over markedspladsen med sækken på ryggen, for han havde vældig travlt med at komme bort med den store diamant. Det var godt, jeg kom ud af den sæk, tænkte Albert. Men nu vil jeg gå hen og se Apollo flyve bort i ballonen, og når han er kommet op i luften, vil jeg vinke til ham. Den store ballon stod midt på den åbne plads. Rundt om pladsen stod der sort af nysgerrige folk, der ville se Leopoldus rejse bort for at opdage noget. Ingen af dem vidste, hvordan Leopoldus så ud, og derfor var de alle sammen meget spændt på at se ham. Til side, gør plads, råbte Apollo, for her kommer den store Leopoldus, eller hvad det er, han hedder, og han er meget travlt. Nøj, råbte folk, nu kommer han, se et stort flot skæg han har. Folk jublede og klappede og gjorde plads for Apollo. I, han ligner rigtig en berømt opdagelsesrejsende, råbte de. Apollo grinede og klatrede op i kurven, der hang under den store ballon. Albert stod inde mellem de mange mennesker og prøvede på at komme til at se noget. Men der var en puffen og en masen, så en lille dreng hverken kunne komme frem eller tilbage. Og mens Albert blev puffet rundt og trådt på, fik han en idé. Øj, sagde han, jeg henter Apollos vogn. Når jeg sidder op i den, kan jeg se det hele. Men jeg må skynde mig, inden han flyver. Og så pilede Albert tilbage til Apollos vogn for at spænde æslet for. I mellemtiden havde Knalle og Tube låst Leopoldus, den store opdagelsesrejsende ene, og nu sad de i Apollos vogn og ventede på at få deres penge, så de kunne stikke af. Hihi, kvækkede Knalle. Det gik jo meget nemt, og vi får sikkert en god løn for vores slyngelstreger. Det kan være, sagde Tube. Men jeg kan nu alligevel ikke lide det, Knalle. Det er jeg da ligeglad med, sagde Knalle. Bare jeg får pengene. I det samme mærkede de to skumle fyre, at der var noget, der pustede uden for vognen. Hør, viskede Knalle. Der er noget, der puster. Ja, viskede Tube. Men det er nok Apollo, der kommer med vores penge. Sådan plejer Apollo ikke at pusle, viskede Knalle. Apollo pusler aldrig, men larmer. Måske er det politiet, viskede Tube. Knalle blev helt hvid i hovedet af skræk. Se efter, hvem det er, viskede han. Ja, jeg tør ikke, viskede Tube. Det tør jeg heller ikke, viskede Knalle. Måske skulle vi gemme os. Det pustede igen, og begge de skumle fyre blev så bange, at benene rystede under dem, og Tubes tænder klaprede i munden på ham. Dine tænder klapper, viskede han til Knalle. Det er løgn, viskede Knalle. Jeg har kun en, og den kan ikke klapre. Det puslede stærkere derude, og nogen hoppede op på vognen. Hjælp, skreg Knalle. Det er politiet. Vi gemmer os i den store kiste. Og så hoppede både Tube og Knalle ned i kisten og smækkede låget i efter sig.
Uden for vognen var Albert netop blevet færdig med at spænde æset for, da han hørte larm og spektakel i vognen. Hvad er det, mon for en larm? Tænkte han. Jeg synes, det lød som om, der var nogen, der smækkede med låget på kisten. Han klatrede ind i vognen. Jeg må hellere sætte låsen på kisten, tænkte han. Jeg synes, jeg kan høre nogle skubbende fyrrum stige rundt nede i den. Han satte låsen på kisten og bankede på låget. Hallo, sagde han. Er der nogen? Øv, øv, øv og 100 gange øv, skreg knalde dernede fra. Det er den lille elendige dreng, vi fangede og puttede i sækken. Øv! Jeg sagde jo nok, brummede Tube. Jeg sagde jo nok, at han ikke var så dum endda. Luk os ud, skreg knalde. Vi skal have vores penge, Apollo. Det skal I nok få, sagde Albert og lo, så han måtte holde fast i papgøjens bur. Men så må I køre med hen til ham, for han sidder i ballon og venter på at rejse meget højt op i luften. Tube og knalde råbte og bandede en hel masse, men Albert hørte ikke efter. I stedet greb han tøjlerne og råbte. Hyp, gamle hest, løb alt, hvad du kan. På med vanden, skreg papegøjen, eller du får næsen skåret af. På den åbne plads hang den store ballon og var klar til at stige til vejrs. Folk jublede og klappede, og Apollo stod og smilede til dem. Hoho, tænkte han, det går vel nok nemt, det her. Jeg er en meget snedig karl. Nu flyver jeg bort med min diamant, og ingen kan stanse mig. Men i det samme så han et mærkeligt syn. Hans egen vogn kom kørende i fuld fart ind mellem folk. Apollo blev bleg. Hvordan går det dog til? Sagde han. Hvem så kører med min vogn? Men så hørte han en stemme, der på en prik lignede en, han havde hørt mange gange den dag. Stemmen var Alberts, og den råbte. Af vejen af vejen! Alle mand til side, for her kommer den store, berømte opdagelsesrejsendes kuffert. Den havde han nær glemt. I, råbte folk. Han glemte sin kuffert. Ja, den må han sandelig have med sig. Og så hjalp de hinanden med at trække kufferten ud af vognen og læste den op i kurven til Apollo. Her, Leopoldus, råbte de. Du havde nær glemt din kuffert, men den er sandelig også tung. God rejse! Og så begyndte ballonen at stige til vejrs. Apollo stod i kurven med både en kiste og en sæk. Han stirrede ned på Albert, og pludselig skreg han. Åh nej, jeg er ulykkelig, mand! Af alt, hvad der findes i denne verden, er drenge dog det værste! Albert sad på vognen og vinkede til Apollo, der holdt sig til hovedet og så forfærdelig elendig ud. Ballonen steg langsomt højere og højere til vejrs. Folk jublede og råbte hurra og viftede med deres lommetørklæder. Til sidst var ballonen bare en sort prik højt, højt op på den blå himmel. Øj, tænkte Albert. Jeg har aldrig før set en ballon flyve op i luften med sådan tre mærkelige mænd. Bare Egon havde været her. Men nu tror jeg, at jeg vil hjem til Kalby og fortælle om hele historien. Og i morgen kører ham og mig ud i verden og finder nogle ordentlige sørøvere. Så trittede Albert afsted over mod parkeringspladsen. Han kørte forbi ølteltet og pandekageboden. Han kørte forbi teltet, hvor damen fra Homburg skulle have været sad midt over. Teltet var væltet, og manden med den sorte hat var borte. Albert kørte videre og kom forbi teltet, hvor verdens største diamant havde været. Og min sand, når manden ikke stod udenfor at svede og røg cigar, mens han råbte. Kom indenfor og se verdens største diamant. Aldrig set før. Dette mageløse tilbud må de ikke gå glip af. Tænk dem verdens største og kostbareste diamant. Hvad for noget? Sagde Albert forbavset. Er din diamant ikke blevet stjålet? Manden med cigaren så på Albert og blinkede. Kom herhen, knægt, sagde han så. Albert kørte helt hen til ham. Hør nu her, hviskede manden til Albert. Hvad ville du gøre, hvis du ejede verdens største diamant? Køb et sørøverskib, sagde Albert. Nemlig, viskede manden, og det er lige netop akkurat det samme, jeg ville gøre. Hvorfor gør du det så ikke? Spurgte Albert. Fordi alle mine diamanter er falske, viskede manden. De er alle
sammen med glas. Jamen, det er jo svindel, råbte Albert. Shh, viskede manden. Det er ganske rigtig svindel, men sig det ikke til nogen. Manden blinkede igen til Albert og begyndte at råbe. Kom indenfor og se verdens allerstørste diamant. Aldrig set før. De vil aldrig glemme den. Øj, tænkte Albert. Sikke mange svindlere, jeg mødte i dag. Egon bliver helt grøn i hovedet af misundelse, når han hører om alle de svindlere. Albert kørte rundt på markedet et stykke tid. Han så på cigøjnerne, der sad mellem deres vogne og spillede på mandoliner, og han så på den gamle bjørn, der kunne danse. Han så også på pandekageboden, hver gang han kørte forbi den, og da han var kørt forbi den 11 gange, sagde han til sig selv, jeg synes, min mave trænger forfærdelig meget til pandekager. Jeg tror, jeg vil køre hjem til Kalby og se, om min mor skulle have bagt nogen. Hyppe, lille hest, nu kører vi hjem til Kalby. Albert kørte over markedspladsen og ud til landvejen, der førte af Kalby til. Det var ved at være sent på dagen. Mange af markedsgæsterne var allerede på vej hjem. Nogle af dem havde spist for mange pandekager og gik og holdt sig på maven. Og en mand, der havde siddet for længe i øltættet, lå i grøften og snorkede lige op i luften. Albert vinkede til dem alle sammen, slog fornøjet med pisken og gav sig til at synge fuld hals. Han trillede hen ad landvejen, så støv og småsten stod til alle sider, og inde i vognen blev papegøjen ved med at råbe. På med vanden! Jeg bliver søsyg! På med vanden! Og det var slut på Albert.